Så fik vi en sejr, den første efter siden sejren over Næstved her. Er du tilfreds med det? Jeg er tilfreds med sejren, men den måde vi giver målene væk på, det er jeg bestemt ikke tilfreds med, fordi det hører ikke hjemme på det her plan, hvor vi spiller. Nej, men altså kampens forudsætninger i dag var vel, at ingen hold havde noget decideret at spille for. Så undgår man vel ikke tit den slags, eller hvad? Jamen det køber jeg ikke. Altså, folk betaler stadigvæk penge for at komme ind og se kampen. Spillerne får stadigvæk løn, så det der med, at det er en sommerkamp, det er en eller anden klovn, der er opfundet en gang. Altså, spillerne er forpligtet til, hver gang de går på banen og giver sig 100%. Men du var inde på, at I fik vel god underholdning for pengene, tilskuerne i dag? Jo, men det er jo, hvis man skal tage det positivt, så er det en underholdende kamp, ikke 9 mål. Det er ikke så mange steder, man får det at se, og det er helt klart, det er et sted, vi skal fokusere på, vi skal blive meget, meget bedre til. Det er kun forsvar. Er det, du kan bruge kampen til i dag, så med henblik på videre frem? Er det, at der ikke blev forsvaret godt nok? Nej, det kan jeg bare kigge på alle de andre kampe, og mange mål, der går ind mod os, der kan jeg også godt se det, så det var ikke nødvendigt i dag. Og for at sige det ærligt, jeg er pissehammerende sur. Og den måde, vi egentlig giver en komfortabel føring væk på i dag, det er uacceptabelt. Ja. Og det er ikke den eneste kamp, der ligesom det ligger i, som du er inde på. Der er gået masser af mål og alt for mange mål ind. Er det det, der skal strammes an på i den nye sæson? Jamen altså, det er jo klart, altså, med de mål, vi har lavet, der burde det egentlig være nok til at rykke op, ikke? Det, som vi ikke har været gode nok til, det er til at forsvare. Og det er jo klart, det står sort på hvidt, og det er et sted som træner og som ansvarlig, men jeg skal tage fat i, og det gør jeg også. Og målsætningen i år, det var blandt de 6 bedst. Den kommer så ikke helt til at holde. Er det okay? Jamen, jeg kender ikke resultaterne, jeg kender ikke tabellen, så det kan jeg ikke svare dig på. Okay. Men det gør jeg ikke. Nej, men så vi... Det ved du heller ikke. Nej, jeg ved ikke det helt præcis, men jeg kan regne ud af, at I bliver jo ikke nummer blandt de 5-6. Den tager vi næste gang. Ja. Men allersidste spørgsmål her. Nu bliver der gjort renoveret på stadion og fuldt op i det hele taget med græs, nyt græs og varme i græs og så videre. Er du klar til at optimere dit hold også på samme måde? Jeg ved, I skal have selvfølgelig kontraktforhandlinger og alt muligt. Er du klar til august? Jeg sagde jo til dig lige før, alt med fremtiden, det giver jeg ikke svar på nu. Det vi taler om, det er kampen. Alt andet, det ligger så langt ude. Vi er lige blevet færdige med at spille en kamp, så det kan jeg desværre ikke svare på. Okay, tak skal du have.